Jo. Sindssygt, ja. Skal man bruge den her? Skal du også, eller hvad? Nej. Mads, han er genial. Hej, Thomas! Det er jo ikke blå. Du er bare ikke rigtig klog, Lasse. Ja. Og så, hvor skæv var jeg skulle holde? Det går du bare den vinkel, det er fint nok. Her. Ikke? Jo, så cirka. Jeg skal lige have den frem. Altså, jeg synes, at inden du gør noget som helst, så skulle du løsne den der lidt, fordi det bliver svært for... Nej, nu må ikke lægge ned. Hvad for en skal jeg løsne? Du skal lige være klar over, at den her skal sidde løs, ikke? Sådan rimeligt, er sådan. Jamen, jeg skal jo holde den sådan her, så kommer jeg jo til at trykke den ind igen, jo. Ja, jamen det er mere for, at den samtidig sidder meget fast derinde. Lasse. Okay, jeg gør det højt, Stik du for helvede, kære. Ja, jeg skal jo lige være sikker på at ramme. Ja. Hvorfor større vinkel på? Nedad. I hvert fald, han ikke har været på Det er værtshus. lidt, man skal gå ind. Tror du, jeg rammer? Nej, der kommer ingen blå, du er vel? Men jeg Du har bare lige sat den ind under huden, Lasse. Der skal altså noget power ind. Nej, ja, den er her. Ja, jeg er meget dårlig. Så, du går her. Lidt længere ind, sad ud, lidt længere ind. Den er det, ikke? Jo, jo. Mm. Lige blod. Kan du holde den her ude? Ja, det gør du. Ja, du skal selv gøre, Lasse. Du skal tænde der baglæns nu, ikke? Så den ikke bliver ved med at stikke. Så det kommer blod op og røret. Det gjorde der ikke. Så er den smut ud igen. Og så skal du stikke igen. Ja, så. Hvordan får den så ind igen? Er det ligesom med magl? Tilbage, Eller- bare. Ja. Så jeg prøver at tage den lidt tilbage. Ja. Så prøver du at køre lige til det. Jeg lukker sprudt. Mærkeligt nok. Så kan du ikke få den for langt tilbage, så ryger røret ud. Det lugter af kanalen. Sådan anden. Jeg tror, du har stukket hul. Skynd dig til stasen der. Nej. Og så skal jeg pille den ud. Og så skruen på, ikke? Fuck, det ser bare klamt ud. Det gik sgu da fint. Det er alkohol, der ryger lige ud. Det er i hvert fald ikke for op med alkohol, det der. Tak. Nej, det gør der ikke. Så tager den her nål flux. Så er der plaster, så er du det på. Det er fint. Ja, der er slået ned over det. Ja. Jeg synes, det er ikke. Se, de så selv.